Velkommen til KL Marketing. Vi har arbejdet med telemarketing i mere end 25 år, så vi har lært, hvad der skal til for at levere kvalitet på business-to-business-markedet. Vi booker møder, laver lead-generering, markedscreeninger, analyser med videre. Ja, telemarketing har mange navne. Men kort sagt forkorter vi sælgerens salgsproces i newbies-opgaverne, og vi støtter sælgerne i bearbejdningen af de eksisterende kunder, og vi ser på bundlinjen. Jeg vil tale med Michael Harding. Jeg ringer fra KL Marketing. Må jeg stille dig et par spørgsmål? I KL Marketing ser vi en klar sammenhæng mellem alder, erfaring og kvalitet. Derfor er vores medarbejdere alle mindst 50 år gamle, de har en solid erhvervserfaring, og så er de fastlønnede. Vi sikrer dermed, at der er erfaring og ro til at gå efter den rigtige kvalitet i samtalerne, i stedet for det hurtige resultat. Så sælgeren sikrer succes, når han går til møderne. Netop kvalitet, f.eks. i de bookede møder, er en bekymring, vi ofte møder hos vores nye kunder. Alle vores projekter starter med en grundig forberedelse, hvor vi sikrer at få lært det nødvendige om den værdi, vores nye kunde byder ind med i forhold til sine kunder. Vi skal tale behov, forretning, værdi og ikke tale produktsprog. Vores grundige spørgemodeller betyder, at vi inden projektstart sammen med vores kunde præcis definerer, hvilken værdi emnet skal have, før end det leveres til salget. Så får sælgeren kvalitet og kører ikke forgæves til kaffemøder. Det betyder, at størstedelen af vores kunder vælger vores abonnementsløsning, hvor vi uge efter uge bearbejder markedet, booker møder, følger op på dialoger og løbende tilfører nye emner. Det er altid den samme medarbejder hos KL Marketing, som passer sagen, og vi etablerer et tæt samarbejde med vores kundes salgsteam. Vores IT-systemer lærer alt den viden, vi indsamler i samtalerne, hvilken værdi har emnet, og hvornår skal der følges op med videre. Vi sender dagligt detaljerede rapporter over vores møder og leads med videre til vores kundes salgsafdeling, præcis som deres egne interne sælgere. Med denne arbejdsform bliver telemarketing en integreret del af salget, som sikrer, at der altid er emner og møder nok for salget at arbejde med.